man skal lige finde dem. Ja. Men så når du finder dem, så er de der jo i tusindvis. Hvor jeg er en lille lejlighed, så jeg har måske plads til en eller to. Ja. Så tager det bare at køre rundt og ringe på dørklokken og spørge, om de vil have nogen. Nogle fisk. De æder jo alt på deres vej. Ja. Så de æder yngel, og de æder jo de fisk, vi gerne vil have i naturen. De har ingen chance.